Kender du ikke godt det, at man bare har lyst til at gå drag for en aften? En almindelig torsdag aften. Hvad foregår der overhovedet? Jeg ved det ikke. Det skete bare. Det er første gang, jeg nogensinde har lavet contouring and highlights. Det ligner sådan lidt, at jeg har skæg. Den skal af. Det er et helt andet menneske. Okay. Altså, jeg ved da ikke, hvad det gik ud på. Men hold kæft, hvor har jeg hygget mig. Jeg er på arbejde lige nu, og der er den her alarm, der ringer, og jeg vil fandme finde den og slukke den. Der er den igen. Den er der stadig. What? Jeg troede, det var det. Hvor fanden kommer den fra? Er det dig? Er det dig, ven? Er du færdig? Jeg tror, det var det. Nice. Skal jeg nu til at gøre det her? Okay, må jeg lige sige, hvordan klokken er? Nå, jeg har ikke ord på. Ej, altså helt ærligt. Hvor er min telefon? Jeg føler bare, at jeg kom gående ind med sådan en ligegyldighed. Ej, nu bliver jeg virkelig, virkelig nervøs for, hvor hun er. Har jeg ikke været igennem nok? What the fuck? Altså, hvad fanden sker der så fucking? Fuck, så ligger hun lige der. Kamufleret. Honey, you saved me once again. Jeg tænkte alle mulige forskellige firmaløsninger ind i mit hoved. Get it. Or regret it. That's inevitably what's going to happen. Kirsten. Nu vil jeg fortælle om noget. Hvis du simpelthen bare tænker, at det er fucking løgn, det der, så kan jeg godt tilgive dig, fordi det er fucked up. Det er virkelig langt ud. Måske husker du det her. Jeg er fucking træt. Jeg er så fucking træt. Jeg ventede på at få den her henvisning til en søvnklinik. Imens jeg sad og redigerede det igennem, faktisk, så kom jeg til at tænke på, at nu er det fandme også nok. Så fik jeg rykket min henvisning til et privat hospital, og fik en tid mega hurtigt, og har allerede været til forundersøgelse, faktisk. Jeg fik så de her. Fik sådan nogle skemaer her, hvor jeg skal skrive ind, hvornår jeg falder i søvn, og hvornår jeg vågner. Og jeg har da aldrig tænkt over, hvor crazy det er. Men i går, der sov jeg 20 timer. 20 timer! Jeg havde tømmermænd, skal jeg lige sige. Get it. Or regret it. Men alligevel. Jeg ved heller ikke, om det er sket så mange gange før, fordi det er jo først nu, at jeg bor alene. Når jeg har boet med min mor, for eksempel, så har hun altid kommet ind og vækket mig, og så kom lige ud, og skal vi ikke lige have noget mad, eller et eller andet. Når det er bare mig selv, så sover jeg bare. For evigt. Sleeping beauty, eller... Men ja, what the fuck. 20 timer. Prøv at tænke, man skal sove 8. Man skal sove 8 timer. Og det er først nu, hvor jeg får skrevet det ned, at jeg ligesom også ser... Shit, det går nok voldsomt. Det ville jeg nok ikke lige have gættet på, at det var så galt. Ej, mit hår er helt fucked. Det er virkelig ulækkert, men jeg har også bare ligget og svedt i 20 timer. Det føles som om, at man ikke har været i live i et døgn. Et slukket mekanisme. Jeg hader det. Jeg hader den følelse.
Hvis jeg, altså, det var fucking lørdag. Jeg kunne have lavet alt muligt nice. I går var nok også lidt en af de der dage, hvor jeg bare gav op. Bare lod det ske. Det gør alle andre jo også. Hvor de bare sover så lang tid, som de kan, indtil de vågner og virkelig ikke kan sove mere. Og jeg tror, det er sundt at gøre en gang imellem. Jeg ved så bare ikke lige, hvor grænsen er. Fucking hell. Hvis ikke jeg kan få noget medicin for det, så begynder jeg altså at selvmedicinere. Så begynder jeg at tage hamf eller et eller andet. Jeg begynder ikke at tage hamf. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Kalder det drag, selvom det er det ikke, fordi jeg er et hundkønsvæsen. Fuck. Kønsroller smuldrer som muld. Kirsten Birgit er den vigtigste i mit liv, selv når jeg er fuld. Det tog mig 30 minutter at indse, hvad det var, jeg ikke kunne finde. Opvasken kalder på mig. Jeg kan ikke engang finde ud af at spille min rolle som kvinde. Mistede min mobil, lidt dumt måske. Billeder inde fra et tog. Fucking unik idé. I det mindste kan jeg altid sove min virkelighed væk. La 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 la. Jeg tror, jeg har smidt min pung i skraldespanden. Jeg kiggede alle mulige usandsynlige steder.